Ja, vi siger mange tak til Marlene Lykke Nielsen og Miss Holsteins Merci. Den blev ført meget sikkert igennem banen her og havde derfor ingen fejl på forhindringerne. Det er jo sådan, at når man springer vandfra med bom over, så gør det ikke noget, at den rammer vandet eller kanten, så længe den ikke river bommen ned. Og jeg skal lige bede en om at gå igennem mål på banen her. Hesten her, Miss Holsteins Merci for 8.